OB's Jens Jakob Thomasen er tilbage i træning og nærmer sig comeback-kampen mod SønderjyskE på mandag, kommer dog lige tidligt nok for ham. Midtbanespilleren Jens Jakob Thomasen har misset OB's seneste tre kampe, som alle er endt med nederlag, da han har været ude med en skade. Men nu lysner det for Thomasen og OB. Han er tilbage i træning og kan snart gøre comeback, fortæller optræner Kent Nielsen, der dog tilføjer, at mandagens kamp mod SønderjyskE kommer lidt for tidligt. Jens Jakob har trænet med onsdag og her fredag, men mangler stadig at kunne skyde 100% igennem. Men jeg skønner, at det kun er spørgsmål om dage og kort tid, før han er helt klar. Men han når det næppe til kampen mod SønderjyskE, siger han til fyns.dk.2. 1-Orie Jens Jakob Thomasen står i denne sæson noteret for 20 Superliga-kampe for OB. Stream Randers FC OBP Eurosport Player.